back. 2, 3, 4. Release. 2, 3, 4. Hvad fuck, Kelling? Må man træde på dig? Dem, der ligger ned, må man træde på. Jo, altså. Jeg synes, vi tager ud og flyver. Det synes jeg, jeg mangler. Det er sjovt at flyve, og det er også det, jeg skal. Så vi tager ud og flyver. Jeg troede, det var en hund, der ringede til mig der. What's up, homie? Hey, look. Chop got stay around your crib for a while, homie. That's cool? Yeah, man. It's cool. It's the best place for him anyway. Like there ain't nobody out there gunning for your black ass. Bullshit, nigga. Just take care of it, man, alright? Alright, I got you, dog. Så skal vi passe lige lidt ufart, jo. Men vi skal ud og flyve først, og så skal vi lege med Chop. Ej, jeg elsker Chop. Jeg tror, Steffen kommer til at elske ham, for han har fået lov til at låne med GTA, mens jeg er væk. Men ja, det er ikke engang sikkert, at han stadig har det, når det er det her bliver uploadet. Fordi at, ja, vi har været et par afsnit hen, mens jeg har været væk. Løt, ja! Vi skal ud og flyve! Yeah! YOLO! Fly! Der er ikke engang nogen helikopter, mand. Fly! Løt, Franklin! Vi skal ud og flyve! Ud og flyve som fuglen! Sommerfugl, hvis du hellere vil være det. Kan du så? Hallo? Hallo? Nej, ikke skyd, jeg er bare ude at flyve! Jeg må sige, hvis jeg crasher det her fly, så bliver det lidt traumatisk, fordi at jeg skal også ud at flyve i morgen, når jeg skal ud til USA. I fucking over 8 timer. Så håber ikke, det giver så mange traumer, det her. Hvorfor drejer det her fly, ikke? Kom så. Hvorfor vil det her fly ikke dreje? Hvorfor vil det her fly ikke dreje? Hallo? Hvorfor vil den ikke dreje? Lad mig være. Jeg er bare ude at flyve lidt. Ja, vi er der på en måde. Nej, nu. Det gik ikke så godt, det der. Der er en varevogn efter mig. Hvad fanden vil de? Jeg har ikke gjort noget. Jeg har bare kørt i min bil. De rammer sgu så godt, må jeg ellers sige. Åh, fuck, de skal herned. Uæh. Hvorfor kan man ikke køre gennem busken, altså? Det er ret urealistisk. Ja, flyt jer. Her kommer jeg. Kom nu. Ej, jeg kan stadig. Jo. Det gik fint. Jeg må sige, at musikken den er meget passende. Løb dig. Vi skal ud og flyve. Jeg er tilbage, baby. Hvor er mit fly? Der er mit fly. Jeg kan se mit fly. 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 Jeg kan godt lide, hvordan han lige skulle lukke døren der. Kom så. Jeg håber, at fandme den kan dreje den her gang. Der er lang grund, så kan jeg ikke dreje flyet. Og ja, nu er der sikkert folk, der siger, du skal gøre sådan og sådan. Jamen, jeg gør sådan. Jeg drejer på venstre analogstik. Hvor gad jeg godt flyve sådan en kæmpe stor fly lige der. Åh shit, der går en stor fly der! Så, jamen så må jeg jo bare lette herfra, når den der fly er væk. Kom så, lidt op og flyve, yeah! Og endelig kan jeg dreje alt muligt. Yeah, vi flyver! Næh, hold lige kæft. Jeg gør som jeg vil. Jeg er min egen herre. Jeg flyver som jeg vil. Woo!
Der er en kran. Kan vi nå at blive under den? Oh! Wow! Det var faktisk tæt på det der. I et øjeblik havde jeg ikke styr på, hvad det var, jeg gjorde. Ej, jeg kunne huske den bygning der. Ej, den er... Ej... Barndomsminder. Det er så dejligt. Nå, hvad er det her nede? Måske skulle jeg prøve at blive lidt mere lige. Så jeg lige pludselig styrer ned igen. Okay, jeg styrer på det. Jeg vil til Grove Street. Er det Grove Street, vi er tæt på nu? Jeg skal ikke på kortet. Jeg kan ikke lide, at kortet er så lang tid på load. Så Grove Street skulle være heroppe omkring. Og hvor er jeg henne? Ja, der er jeg. Okay, så Grove Street burde være heroppe. Her omkring, ja. Ja. Bare prøv at flyve, så får vi nok at se. Måske. Jeg ved det ikke. Jeg styrer på det, jeg styrer på det, jeg styrer på det, jeg styrer på det. Udkom, styrer på det. Og der kom du, ret op. De skal blive svære at flyve nu. Hey, helikopterplads. Hej mennesker, I ligner tisse myrer herfra. Okay, kom så, land lige her, land lige her. Ej, vi har ikke engang flere stjerner nu. Vi kan lande lige her. Det skal nok gå godt. Det gik jo fantastisk. Det kunne ikke have gået bedre. Altså, der er ingen, der kan lande fly så flot som jeg kan. Det må jeg sige. Det var sgu flot arbejde. Jeg kommer og jump. Jump, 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 jump. Uffen! No. Okay, hvad skal vi lave? Vi går sgu en tur. Vi går en tur med Chop. Hey Chop, I'm speaking to you. Kom så. En weapon wheel. Hvor nu den er henne? Det gik i sgu i dækning. Der var den. Jeg er bold, jeg er bold. Jeg er ikke bekendt på bold. Men jeg må bare ikke spille noget bold. Vi skal spille noget bold. Jo, jeg siger. Ja, okay. Tag den, Woofer. Ja, det er godt. Det er godt. Så. Okay, jeg har den. Hvordan fanden kan jeg kaste? Hvordan fanden kan jeg kaste ordentligt med den? Okay, nu tror jeg, jeg styrer på det. Ikke ud på vejen, selvfølgelig. Det ville bare være dumt. Get up, buddy. Hætter. Jeg er helt bossen. Pas på bilerne. Lov til at pas på bilerne. Jeg er helt bossen. Okay, væk med os. Kom, Muffer. Hallo, I må ikke skyde min ugen. Ej, vores fly er der stadig. Ej, se ikke dog en overraskelse. Chop, er du med? Chop, kom her! Hvorfor finder den ikke med mig? Kom nu, elsker du mig en gang nu. Du elsker mig da. Se, kaster bolden. Henter. Gitter. Yeah, det dog. Yeah, det giver mig bare. Kom hjem med bolden. Kom hjem med bolden. Jeg kan ikke kaste med bolden. Ja, du er dygtig. Nå. Nu må vi snart have gået nok tur med den. Nu så kaster bolden i hovedet på en person. Hun tager ikke noget til det. Ej, hvor det sjovt. Ind i hundehuset. Køb til job. Jo, det kommer den job.